Jeg har sagt, at vi formentlig klipper alt det, hvor du med ud, faktisk. Det er sådan lidt... Jeg har taget den røde skjort med og sådan noget. Ja, så laver vi lige sådan et stillbillede af dig med en røde skjort, og så resten, der er du nok ikke rigtig med, tror jeg. Ej. Hvad helvede, mand. Hvad? Jeg har taget alle mine guitarer med. Det laver vi også lige et stillbillede af. Jeg kan se, der var en guitarist, men vi fyrede ham. 5 minutter før koncerten. Og alle mine forstørre med alle mine forstørre. Jamen, det kommer med som sådan lidt. Han var der, men blev lige kylet ud af bagdøren. Thank you.
every day there's a train upcoming. You don't need no ticket, you just get on board. And faith is our key to hear the diesels humming. You don't need to hide for a kingdom's throne. I say, I believe. I believe, I do believe.